Hej, jeg hedder Benny. Jeg er blevet fragtet fra Afrika til USA. Det her, det er min hverdag. Jeg har vundet rigtig tidligt op. Min ejer vækker os hver morgen og slår os. Det kan godt være meget irriterende, fordi han gør det samme hver dag. Og nogle gange vil man bare have fri. Efter jeg har stået op, spiser jeg mad. Efter jeg har spist, tager jeg mit arbejdstøj på og går mod markerne. Markerne kan være fugtige om morgenen, men senere på dagen er det varmt og tørt. Jeg kan godt blive ret træt af at arbejde en hel dag. Jeg og min ven Joshua bliver pisket og slået. Jeg og min ven Joshua får 3 pisk om dagen. Jeg har set virkelig ubehagelige ting ude på markerne. Jeg har set folk, der er blevet slået til døden, og folk, der er blevet fjernet fra deres familier. Jeg har nogle gange lyst til at slå tilbage, men så bliver jeg bare dræbt. Livet på markerne kan være hårdere. Vejret kan cirka være op til 35 grader, og det er ret varmt at arbejde i. Vi får ikke noget at spise, så er vi rigtig sultne. Og efter vi har arbejdet, får jeg sild, og det smager virkelig dårligt. Og efter jeg har spist, går jeg tilbage i min værelse og beder. Fordi Gud er den eneste, jeg kan tale med, og han kan gøre så, jeg får et bedre liv. Efter jeg har bedt, så går jeg i seng. Så det her, det er min hverdag.